God aften. Velkommen til Alexanders blog anno 2011. Klokken er nu 21:31, og vi er i gang med take 3. Take 3 lykkedes. Tredje gang er lykkens gang. Det var nu, vi skulle have haft et eller andet fancy intro show. Det har vi ikke. I aften er min gæstevært Mathias Iversen. Han hedder Mathias Iversen. I dag skal vi starte med kort at præsentere os selv. Mit navn er Alexander. Og mit navn er Mathias. Jeg er 16 år gammel. Han er 16 år gammel. Nej, han er 17. Typisk 94 at sige sådan noget. Ja, 95, det er rigtigt. 24. marts 1995. Send mig et brev. Der vil meget snart komme en fansite ind på Facebook, hvor folk vil kunne læse, og hvad laver jeg? Han er flot ham der, og hvor kommer han fra? Og apropos, hvor kommer han fra? Jeg er fra Vejle, Jylland. Ja, tænker københavnerne. Skibet, for at være helt præcis. Skibet. Det er ghetto. Det er the ghetto. Ja. Yeah. Hvor det ligner, at jeg har hvide tænder. Det er lige meget. Skibet. Ja, Taberby tænker nu. Ja, det er for godt. Det var godt. Det er ikke engang en by. Nej, man kører bare igennem skibet. Ja. Det er derfor, vi er nødt til at lave vlogs. Det er rigtig nederen. Lige nu sidder vi hjemme ved min home i... Yeah. Han hedder Miki. Ja, han hedder Miki. Siger han. Han siger, han hedder Miki. Men det er fandme mærkeligt, når der står Tobias med spraymaling om på hans væg. Yep. Jeg ved ikke, om nogen af jer tidligere har set min sang. Mit cover, det burde ikke være sådan her med Sander. Så I kan se, I skal ikke belære ham med alt muligt pis, fordi han kan synge. Det kan han. Det kan han. Det er ikke for sjovt det her. Det kan være, der kommer ind. Det kan være, jeg også skal spille kødefløjte. Det må tiden vise. Det kan være, at jeg får lov til at være med i en reklame med M1. Biltelefoni. Man ved aldrig. Eller cover på et blad, som for eksempel M, som dame derude, du ved. Fordi han har... Jeg har nogle skide gode patter. Skide gode patter. Og lige ovenover mine flotte patter, det er fordi, jeg har fået lavet dem større jo. Altså, selvfølgelig har jeg fået lavet dem større. Det gør man i dag, det er jo standard at få lavet dem større. Så jeg har et ar. Synes jeg lige, vi skal vise folket. Det ar, det har en eddermame scoret mange damer på. Ja, det er fordi... Nu skal vi ikke begynde at belære folk noget. Nej. Vi kan jo lige skal sige til dem da. Jeg har ikke fået lavet sine kolenpatter. Ja. Jeg er ikke 18. Det må du simpelthen ikke få lavet endnu. Nej. Det var sådan, at jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er fra Aarhus, som skal staves med Å og ikke med dobbelt A. Der er noget af Aarhus Festuge, hvor jeg rent faktisk... det er faktisk lidt sørgeligt, det her. Kan du få en tårer? Hvad? En tårer? Okay. Ja. Hvor jeg rent faktisk blev stukket ned. Det var ret tragisk. Det er jo ikke sjovt. Det er jo aldrig sjovt at blive stukket ned. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg ved ikke, hvem han er. Og sådan er livet. Det var bare ikke min lørdag aften i Aarhus. Hvad fanden lavede jeg også der? Jeg var til i skibet. Nej, jeg lavede gas. Han var fuld, og så syntes han skulle køre cykel. Så væltede han en gang. Han synes ikke, det var nok. Nej. Så han vælter igen. Ja. Så prøver han en gang til. Og igen, og igen. Så tager han bare forbremsen. Og så sidste gang, der gik det sgu galt. Så røg han lige ind i en bil. Slut. Færdig. Forbremsen ind i bil. Slut. Det gider vi ikke. Nej. Men så skulle jeg se bilen. Ja. Der var ikke meget bil tilbage der. Nej. Det kan jeg med mig godt sige dig nu. Der var ikke meget bil tilbage. Der var måske lidt øl og cheesebike. Det kan godt være. Var det? Ja. Mathias, vil du fortælle lidt om, hvordan det går? Jo, men det går. På hvad? Producer sister. Så stop der lidt. Producer sister. Jeg har en producer. Tobias Kvist Nielsen, det er min producer. Han beder mig om at stoppe videoen. Jeg gør det ikke. Nej. Jeg gør det ikke. Jeg har ikke fået lov til at snakke nu. Det synes jeg. En gæstevært. Jeg er gæstevært. Hvad vil du gerne sige i dag, gæstevært? Det er ikke for sjov. Det er jo lørdag aften jo. Lørdag aften. Vi burde være ude og drikke bajer. Vi sidder inde på en værelse 3 drenge. I kan kalde det pølsemix. Det er det ikke. Men... Det er ganske normalt her i skibet. Nej, sådan er det over i Jylland. Når jeg siger Jylland, så tænker jeg sikkert, at det er vi som bunderøve med køer og det hele. Det har vi også. Jeg har en ko derhjemme i min lejlighed. Den hedder Bob. Den er 5 år gammel. Bob ko? Når jeg skal have mælk om morgenen på min cornflakes, så går jeg bare ud til Bob. Cornflakes, som han jo selvfølgelig selv har ude i sådan en altankasse, hvor han selv dyrker cornflakes. Yep, fordi så, altså ja, det er jo meget nemmere, så går vi bare ud og mælker Bob, så har jeg mælk. Så tager man det der fløde, så kan man have flødeskum. Så... Det er også derfor, jeg ved ikke om nogen der kender Mathias i forvejen, men han har jo fået lidt til hernede. Hvad?
Du er blevet tyk, Mathias. Jeg er blevet tyk. Du er blevet en lille smule tyk. Jeg er nødt til at sige det. Som din ven. Og jeg ved godt, du måske tænker, idiot. Så kan du ikke være gæstevært mere, hvis det er, at du synes, jeg er en idiot. Skriv til mig inde på Facebook. Så kan jeg lige under Alexanders blog. Peace out. Og lad være med at ryge, det er usundt. Farvel.